Dagens gæst her i bilen er Tode Jønsson, en vaskeægte FCK-legende. En fyr, jeg havde æren af at spille sammen med i FC København. Sådan en rigtig power forward. Så for os. Hej Tode. Og... Lang tid siden. Stop med at træne. Jeg har ikke trænet i 2 måneder. Har du det godt? Ja, det er fint. Det er godt. Det er roligt. Hvad med dig? Jeg har det også godt. Vi er bare kvarer, jo. Ja, men jeg er tillykke med det. Tak. Det er jo, Fik du en søn, jo? Ja, så fik jeg. I 4. forsøg. Ja, ja. Fedt, du kunne tage dig tid til det her. Jo. I dit travle program. Ja. Jeg sidder derhjemme med en kedelig mandag aften. Til fjernsynet. Nå. Og lige pludselig kommer der en reklame op for Synoptik. Og så sidder jeg Tode Jønsson der. Er du skuespiller også nu, eller hvad? Nej, altså... Jeg laver lidt modelarbejde engang. Men jeg tænker, at det må være det grå hår, der vil jeg ikke have brug for. Ja. Så det gør jeg også engang. Nå. Det er da ikke dårligt lige at få ekstra indtjening der. Nej, det var meget sjovt med lige nøjagtigt med Synoptik, ikke? Fordi at, jeg ved ikke om du kan huske det, men, var du med dengang, hvor vi spillede ind i parken, hvor jeg skulle have haft 2 straffe? Ja, præcis. Ja, ja. Kim Wilson. Og der var Synoptik rimelig hurtigt ude efter dagen efter. Ja. Med en forside eller en hel side i avisen, hvor der er et billede, hvor jeg blev hed i trøjen, ikke? Ja. Og så står, har du brug for briller, ikke? Jeg kan faktisk godt huske, at der var blæst kæmpe op. Ja, ja, det var Synoptik, der lavede den. Ikke? Okay. Så det var meget sjovt, at nu det var også den her, så lavede det her for. Kommer det tilbage 20 år efter? Ja, ja. Så. Et lille postulat, inden jeg lige stiller et spørgsmål. Ja. Hvis det ikke havde været for dine 1000 milliarder fiberskader, ja, så havde du siddet lige nu i... en stor villa nede i Sydspanien og nyt af alle dine penge. Tror du det? Ja, det tror jeg. Ja, det er der mange, er det helt, siger. Helt ved siden af? Nej, der er mange, der siger det. Ja. Men sådan blev det ikke. Nej. Og det kan vi ikke lave om på nu, eller? Nej, og jeg har fået spørgsmål tit, og hvad vej vil du? Jeg kan så vej. Okay, jeg kender det her område. Nå, ja, ja. Jeg tror, du ville være stramvejen. Ja, jo, altså det tror jeg også vil være rimelig høj for det, men det ved du også godt selv, hvis du ikke er stabil hele vejen, altså i en sæson eller to, så er det bare svært, ikke? Men på den anden side så... Men hvad tror du, det gjorde, at du løb ind i de her fiberskader? For det kunne jo komme ud af det blå. Jeg kan huske, vi før en træning gik ud og spillede det der med at holde bolden i luften. Ja. Og så lige pludselig gik du bare ind igen. Ja. Så var du blevet ramt i læg eller baglåret eller andet. Ja, altså den vildeste jeg har fået, det var efter mesterskab i 01 med Roy. Ja. Der kom jeg over til jer om sommeren der. Ja, så det var første træning, hvor vi havde fodtennis. Ja. Og jeg så sige, da havde jeg haft en rimelig vild sommerferie. Fest. Ja, det kan jeg godt kalde det. Der er Diego. Bare for vores også en hel uge, ikke? Var Pajo også med? Hvad skal? Nej, han var ikke med. Nej, ikke med. Henrik Saab var med. Ja. Og så kom jeg hjem, og så næsten direkte til træning. Og jeg kan huske, at træningen var næsten færdig. Og så lige pludselig så skulle jeg strække mig efter en bold. Og så kan jeg mærke bare sådan nede i lægen, ikke? Mm. Og jeg kan huske, at jeg vender mig om, og Thorninger, Thomas Thorninger, han sidder der og kigger på, og han smiler bare, og så siger jeg, hvad fanden har du gang i? Hvad har du kastet efter mig? Og så kigger jeg ned, så er der bare sådan en kæmpe bule i lægen. Okay. Så er det ligesom et eller andet, der er gået i stykker, ikke? Og så var jeg væk i 2-3 måneder, ikke? Ja. Og det var lidt ærgerligt. Det var lige der, hvor vi blev mester, og vi havde nogle store... Ja, og vi skulle ud og spille. Ja, ja. Og Lazio i parken. Ja, præcis. Der var så med i retur. Ja. Ja. Returkampen, ikke? Men så spillede jeg mod Dortmund, var det ikke det? Jo. Ja. Der, efter vi var røget ud i Salatio der. Ja. Og der, jeg kan huske, at Hans ville gerne have haft, jeg blev så sendt til genoptræning i Salzburg, til at nå de her kampe. Og Hans ville gerne have haft mig med, han sparkede træneren på det tidspunkt.
Men jeg følte ikke, at jeg var klar. Altså, jeg ikke var for dårlig på kampen. Ja. Nej. Og jeg kan huske Lazio-kampen, Lazio-kampen. Ja. Der var rimelig stor utilfredshed hos en vis her Fernandes. Fordi du lige kom ind og skulle starte. Jo, jo, men den bedste besvindelig jo ikke. Ja, det er rigtigt. Sådan der. Det er rigtigt. Ej, jeg kan huske, at han var rent. Han fik også dunket nogle øl i flyver på vej ind. Og så ved jeg ikke, om han kunne komme til at sidde ved siden af en journalist fra Jyllandsposten, tror jeg, der var. Han var rimelig utilfredshed. Ja, han var godt bedukket på vej hjem. Det var sindssygt, man. Altså, ja, altså, ja. Jeg synes også, det er okay, at man lufter sine frustrationer, ikke? Fordi altså, jeg havde været skadet i lang tid, ja, så kom jeg bare ind og spillede. Ikke? Men, ja. Og han scorede ind i parken mod Lazio. Præcis, mod Lazio, men altså, jeg tror, alle trænere, det kan du bedre svare på, end jeg kan, stille med det hold, som de tror, ja, kan vinde en kamp. Ikke? Præcis. Og hvis han så troede, at jeg var bedre egnet til den kamp, end egnet, så er det hans valg. Ikke? Ja. Så. Jeg tager kaffen med til dig. Fedt, mand. Jeg ved, du elsker kaffe. Tak. Ja. Jamen, før FCK, før vores veje de krydsede, så var du jo i Lyngby, men altså, hvad bragte en ung knægt til Danmark overhovedet i sin tid, fordi du var fra Færøerne? Ja. Hvorfor? det er en lang historie, men jeg skal gøre den kort. Mm? Jeg vil så sige, at jeg havde faktisk været i førsteårs yngre i AGF. Okay. Ja, jeg gik på efterskole i Rønde. Ja. Og så kørte jeg ind hver dag og trænede. Det var faktisk i samme Nokko var der. Jo, Nokko, ja. Claus Christiansen var der. Ja. Jeg ved ikke, om jeg husker ham. Jo, han kom også op og spillede første år senere. Ja, et par år, ikke? Mm. Var det ikke med til at vende EM også? Var ikke ham, der var med der? Ikke ham. Ja. Han spillede Lyngby. Den Claus. Det var en anden Claus. Nå, men der var mange dygtige. Men jeg gik kun et år, så røg jeg tilbage til Færøerne. Mm. Og så, jeg tror, det var tre år efter, der var jeg til en, eller det færøske landshold var til en yndlingsturnering i Lyngby, ja, hvor alle de bedste hold i Skandinavien var samlet. Og jeg husker, vi spiller finale mod Brøndby. Det er sådan en yndlingsturnering. Mm. Ja, det her i 92. Og I spiller med det færøske landshold? Ja. A-landshold? Ja, nej, yndlingen landshold. Vi møder Brøndby i finalen, og jeg bliver valgt til turneringsbedstspiller dengang. Mm. Det var 92 år, hvor alle de bedste hold fra Skandinavien i den omgang var samlet. Ikke? Ja. Og hvis det havde været dag, så ville alle klubber stå i kø for at signe mig, fordi altså, altså, jeg var ikke opdaget, vel? Nej. Og blev valgt som bedstspiller i Skandinaviens største yndlingsturnering. Mm. Men det gjorde jeg så ikke. Så jeg tog tilbage til Klaksø og arbejdede på filetfabrikken. Ja. Og så mens jeg sidder eller står der og arbejder, så tænker jeg, hvis jeg kan blive den bedste spiller i en yndlingsturnering, så må jeg kunne et eller andet. Mm. Så året efter, så valgte jeg så at tage til Danmark sammen med min, der var en kæreste. Og så tog jeg ud til Lyngby og spurgte, om jeg kunne træne med, fordi den her yndlingsturnering var i Lyngby. Okay. Og håbede også, at de kunne huske mig. Det kunne de så ikke. Så jeg fik lov at starte på tredje år. Ja. Så du tilbød dig? Ja, jeg tror jeg blev 22 på det tidspunkt. Eller 22. 22, tror jeg. Mm. Så jeg startede, jeg tror første kamp, det var sin 3 eller noget. Mm. Okay. Og der kunne de se, at okay, her var mig. Og der havde jeg faktisk, der havde jeg spillet nogle A-landskampe for Færøerne. Okay. Så de tænkte, okay, jeg var lidt for god til serie 3, så jeg blev rykket op i Danmarksserien. Så var jeg i Danmarksserien i, jeg tror, 9 måneder. Og så blev jeg rykket op i Superliga-truppen. Det var dengang Schäfer var træner. Ja. Og jeg tror det her er, altså Michael Schäfer, jeg tror det her et år efter, at de var Danmarksmester. Et eller to år, så det var en god trup dengang. Ja. Og jeg kan huske, at Michael Schäfer, den dag, hvor jeg ligesom kom op i Superliga-truppen, så samler han, som alle træner gør før træning, så samler han alle spillere og siger, forresten så, det er så Tony Jensen, han er fra Færøerne, og han har spillet med Danmarksserien, og han skal træne sammen med os indtil videre, sagde han så. Mm. Så tænkte jeg, at jeg skal kraften vise mig, hvad jeg kan. Så var jeg der i 3 måneder, så trænede jeg med. Og det gik så godt, så fik jeg tilbudt en halvtidskontrakt med Lyngby. Okay. Og så havde jeg så arbejdet siden. Så arbejdede jeg som natportier på Hotel Fønix inde i Bredgade. Var det,
var Niklas Jensen og, og de der drenge, der var ude dengang. David og... Nej. Han kom senere. David kom, fordi at, jeg blev skadet i lysken. Så lykkede mange dage. Og så tog det David over fra OB. Ja. Jeg tror, han havde lidt udfordringer over OB. Han lidt for meget ballade, ikke? Ja, ja, ja. Og, han, og dengang havde det Benal Andersen som træner. Og han var rigtig god til, at, til de unge spillere at få det bedste frem i dem. Ikke? Så David var der i et halvt år, så blev han solgt videre til Düsseldorf. Okay. Ja, vi havde et stærkt hold dengang. Altså, ja. Niklas var der, og Claus Jensen, Rommedal, Claus Fredegård, Carsten Fredegård, ja, og Niklas Mollner. Ja. Der, Thomas Rytter var også. Thomas Rytter var der også, ikke? Klotter Haren. Så den type, ja, det var et godt hold. Ja. Så. Og de fleste af de spillere, dem tog, dem tog Flemming så med til FC København, eller hvordan foregik det dengang? Fordi Flemming han var i Lyngby på det tidspunkt, var det ikke det? Jo. Eller kom til Lyngby? Men Flemming var i Lyngby, og han ville bruge, og så ville han ind til FC København. Ja. Og, så, og det her var i lige ved årsskiftet. Så ville han tage 8 spillere ind med som et aktivt til ind til FC København. Og vi ser alle sammen, og jeg er også en af de 8, og vi ser alle sammen. Okay. Det ville vi ikke. Og det var fordi, at Lyngby var faktisk bedre end FCK? Nej, ikke så meget. Det var mere i loyalitet over for Lyngby. Altså, hvorfor skulle vi ligesom... Ja, ja. Fordi der var meget ballade omkring det der. Mm. Og vi sagde alle sammen nej, vi blev i Lyngby. Så Flemming måtte ligesom... Ja, han var taget til FCK. Okay. Men jeg tager så til FCK et halvt år efter. Mm. Fordi jeg bliver transferfri. Men jeg læste i går, at du rent faktisk havde et tilbud fra udlandet på det tidspunkt. Ja, ja. Jeg havde 10 tilbud. Men hvorfor valgte du så FC København? Det var meget sjovt. Er der noget tryghed over det? Nej. Ja, det var meget sjovt, fordi jeg var nede i en rode i en flyttekasse, og så fandt jeg frem til, i den periode, hvor jeg transferfri, så havde jeg skrevet ned, hvad klubberne tilbød. Ja. Så fandt jeg, der var der faktisk et fra Duisburg fra Bundesliga, så stod der så også mange D-mark. Mm. Hvor mange D-mark var det? Det var, de tilbød månedsløn dengang på 15.000 D-mark. Og hvad var kursen? Var det 3,1 eller andet. Og så var der sign-on, og så var der noget præstationsbonus og sådan noget. Ja. Men min strategi var ligesom, at men ingen af de der tilbud, jeg havde, det var sådan nogle rigtig store. Ja. Så der var noget fra Østrig, og så Belgien var der også, Skotland tror jeg, der var der, ikke? Mm. Men der er ikke nogen af de helt, hvor man tænker, wow, ikke? Altså det, der er noget, hvad skal man sige, en stor klub, og dele penge i det. Så jeg valgte ligesom at tage til København, og så kunne jeg opbygge, mit brand eller et eller andet, ikke? Og så blev skudt afsted, ikke? Til en større klub, ikke? Og for flere penge, ikke? Men så kom skaderne. Mm-hmm. Så trods skaderne, og der var jo mange af dem. Ja. Og det er typisk fiberspringer, ikke også? Mm-hmm. Kun fiber. Ja. Var der noget interesse, mens du var i FC København? Eller kom du aldrig ind i sådan en periode, hvor du var bare... Nej, jeg holdt bare rygter. Okay. Men der var på et tidspunkt, hvor jeg ikke kunne blive enig med... Jeg tror, du var i klubben på det tidspunkt, hvor jeg ikke kunne blive enig med FC København om forlængelse. Ja. Der var jeg faktisk til forhandlinger over i Hibernian. Okay. Og der havde manden faktisk ringet til mig og spurgt, om jeg var interesseret i at komme over. Men min agent kunne ikke blive enig om kontrakten, og så var jeg faktisk nede i Lille, også til kontraktforhandling. Og der kunne vi heller ikke blive enige om kontrakten. Nej. Og det var lidt ærgerligt over, ikke? Var det økonomisk, eller var det, længden på kontrakten, eller? Nej, det må være det økonomisk. Ja. Vi blev enige om, at det skulle bare være et halvt år, ikke? Mm. Og så med option på noget forlængelse og så videre, ikke? Og der var jeg 30 år, og jeg tænkte, det var fedt, altså FC København ville jo ikke give mig de penge, som jeg ønskede. Og så kunne de spare et halvt år siden, ikke? Ved at sende mig derned. Det tænkte jeg, det var genialt for dem et eller andet sted.
Men jeg ved ikke rigtig, hvad der skete, men vi bliver, fordi jeg var ikke inde til selve forhandlingen, jeg sad udenfor. Men blev aldrig enig. Så tænkte jeg, altså, så tog jeg hjem, og så på det tidspunkt her, det var så den 31. januar, ikke? Ja. Og så tænkte jeg hjem, og der havde jeg så natklub. Ja, det kommer ind på scenen. Ja, så ringede jeg bare rundt, og så havde det. Og så kom jeg hjem i lørdag, ikke? Så sagde jeg, den der blaglys, skal vi ikke, tager vi ikke hjem natklub. Hvordan var det foreneligt dengang? Jeg kan godt huske dengang, du erhvervede dig den her, ja, det her diskotek her. Og hvordan var det foreneligt med at være fodboldspiller i Danmarks største klub? Jo, men altså, det var da okay. Altså, jeg vil sige, meget af den periode, hvor FC København ikke ville forlænge med mig, altså, der spillede vi ikke kampe. Mm-hmm. Ja, så det var jo ikke så meget. Altså, så kunne man være der en gang imellem. Men jeg synes, at jeg var god til at håndtere det. Altså, ja. det var ikke sådan, at jeg var der hver lørdag. Altså, det var det ikke. Men det var sjovt. Ja. Vi har også holdt nogle afslutningsfester derinde, kan jeg huske. Ja, så jeg synes, det var en fed periode. Mm. Det var det. Det var det, og så var det CC, den hed jeres stamme. Hvad var det, der, hvor I altid sagde? CC. Ja, det var det er ejligt jo. Hold nu kæft, der er Diego og Pakke, I sad jo derinde hver dag. Nej, det gjorde vi ikke. Altså, nu skal vi ikke lyde som sådan en total usag. Nej, det var en café jo, der sidder man ind og drikker kaffe. Det er jo, ja, ikke, det er jo ikke noget lovligt. Nej. Men vi var der tit om fredagen, ikke? Mm. Ja, var vi der tit. Men ja, vi var der en del. Ja. Men vi havde så nogen på holdet, der var lidt mere ude i byen. Det var også i Møbland og sådan ting. Så mange år. Men det var, det var jo ikke unormalt dengang. Nej. Det var det ikke. Det er ligesom om, at vi i byen hele tiden, for det gjorde vi jo ikke. Nej, altså, jeg tænker, i forhold til, hvordan fodboldverden er i dag, så er det noget mere løsluppen dengang. For at være helt ærlig, jeg ved ikke, hvordan det er, hvordan de har det der. Altså, dengang var det bare, altså, det var fedt med min A-klub, fordi der kunne vi gemme os. Mm. Altså, der var der ikke nogen, der så noget, og der var ingen sociale medier. Mm. Nej. Så der var ikke noget Instagram, eller du ved, hvor man bare tager et billede, og så var det overstået. Så på den måde var det fint. Men det var ikke sådan, altså, når man læser nogle biografier, altså for England i gamle dage, hvor de var stive og fire dage. Hvis der blev spillet om søndagen, så var der ikke noget med overhovedet at gå i byen. Nej. Altså ikke for mit vedkommende. Altså nogle gange, hvis du for eksempel kunne spille en landskamp om onsdagen, så kunne du godt tage noget øl bagefter. Eller spille Europacup om torsdagen, så kunne du også tage noget øl bagefter. Men det var ikke sådan, at man kan gå ind om fredagen og så spille om søndagen. Nej. Altså det var fuldstændig udelukket. Ja. Også fordi det var, altså, selvom der ikke var sociale medier, så vidste alle sammen, vi var som fodboldspiller i København, og du ved også godt, at der blev betalt penge til medierne, hvis de kunne finde noget på os, ikke? Så vi passede meget på, at ikke at gøre sådan. Der er en ting, jeg har tænkt rigtig meget over, og vi havde jo en tur engang, jeg ved ikke engang, hvad det var, om det var en træningslejr, eller om det var en hyldest til Tore Jønsson, vi var på Færøerne, kan du huske det? Ja. Altså, hvis jeg fortæller alt, så kan jeg ikke udgive en bog, jo. Nej, men altså, det her er jo mine erindringer. Nå, okay, ja, så må du selv fortælle. Har planer om udgive en bog? Nej, altså, der er mange, selv på Færøerne har der været en del journalister, der har spurgt, ikke? Okay. Men var det på grund af dig, vi var der? Det var der, var det ja, ikke? Ja, jo. Ja. Og OG, han havde lyret jorden til at komme op og spille på det lokale diskotek. Ja. Men kan du huske, at vi havde fået lov til at gå ud om aftenen der? Ja. Og så kalder Anders Storskov og os op dagen efter til træning. Nej. Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt huske. Hvor vi løber helt vildt nede på kunstgræsbanen der. Ja. Hold kæft, en tur, mand. Ja. Altså, så blev vi fløjet helikopter til... Ja. Det var en god tur. Det var en kongetur. Ja. Men jeg kan ikke huske, at... fordi altså, jeg var jo med i hele
forberedelserne på turen. Nå? Og jeg tror, det var ligesom, et eller andet sted havde vi ligesom, var det accepteret, at vi gik ud og... Ja, men det var det også. Okay. Ja, trænere og ledere og sådan noget, de vidste jo. Ja, ja. Men altså, vi havde ikke fået at vide hjemmefra, at vi skulle op og træne. Nej. Dagen efter. Nej. Så jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Så der var nogen, der var rimelig utilfredse der. Ja, det kan jeg så godt forstå, ikke? Ja. Men jeg forstår ikke, hvorfor vi skulle straffes, fordi så slemt var det heller ikke, men... Nej. Selvom det var lyst, da vi kom hjem, men det var lyst hele natten, så der var ikke nogen undskyldning der. Men der har været mange, også vores træningslejre i Sydafrika og sådan ting, der har været mange gode oplevelser. Ja, det er sindssygt. Ja. Altså, det... Men rent sportsligt, du slutter jo i Norge, ja, ikke? Jo. Og er det efter det her med Lille og med... Ja. Det bønjer og sådan noget, det går i vasken, så kommer ja, du der. Jeg er 8 år i FC København. Det sidste år det var spillertid for begge parter. Ja. Jeg er en del skadet og er ikke nær den holdet og har ligesom også mistet hvad skal man sige, den der tro på noget i FC København. Jeg føler også, at jeg bliver sådan lidt dårligt behandlet på det tidspunkt. Altså, man der har været der i 8 år, 3 mesterskaber. Bare blive behandlet på en lidt anden måde, ja, end jeg blev behandlet dengang. Og jeg tænkte, at jeg kan ikke slutte min karriere sådan her. Jeg tror, jeg var 33 på det tidspunkt. Og det var så efter, at Ståle han var kommet til, ikke også? Nej, han var ikke kommet. Det var hans bakke, var træner. Okay. Jamen, så var jeg der stadigvæk på det tidspunkt. Fordi jeg nåede at have Ståle i et halvt år. Nå, okay. Ja, det må det være. Ja. Og så på en eller anden måde får jeg selv lavet den her aftale med IK Start. Mm. Hvor så min ekskone og børnene, de bor i København, og så flyver jeg frem og tilbage med Norge og København sådan 3 gange om ugen. Ja. Først gjorde det et halvt år, det gik rigtig fint, vi fik en sølvmedalje, og det gik også personligt rigtig godt for mig. Mm. Og vi trænede så vildt, altså det var 2 timer om dagen. Var det ikke kunstgræs der? Nej, det var jo om vinteren, okay. men om sommeren. Jeg ville træne, altså 2 eller 3 gange om ugen, trænede vi 2 gange om ugen, og vi skulle træne 2 timer hver gang. Og det var benhård. Nogle gange, i FC København blev jeg lidt skånet, altså hvis jeg begyndte at blive lidt øm i låret, så blev jeg sådan slap af, fordi man skal ligesom passe på med fiber. Nå, hvis jeg kom til træner, så sagde jeg, tror jeg. Jeg kiggede bare på mig og tænkte, hvad er du gang i? Du skal bare videre. Det gjorde jeg så, det virkede ligesom, at jeg kom over den her lille grænse fysisk, og lige pludselig så de der fiber skal forsvinde. Så du skulle egentlig bare træne hårdere? Ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg skulle nok passe også på mig, fordi holdningen var ligesom, at man skal passe på, ikke? Ja. Op i Norge blev jeg bare kølt på hele tiden. Ja. Så det har så vist sig, men jeg fik så nogle andre skader. Altså begge mine akillesener var fuldstændig færdige deroppe, ikke? Fordi jeg trænede så meget. Og der var jeg så et halvt år, og så forlængede jeg så i 2 år mere. Men stoppede så efter 1 år, fordi jeg kunne ikke... Turen frem og tilbage og sådan noget. Ja, plus. Nej, jeg stoppede faktisk, fordi at min yngste datter, Luca, min ældste datter, men hun var, jeg tror, hun var lidt over 1 år dengang. Hun var så vågnet om natten, og så havde hun på den måde, man kommunikerer i den alder, han så spurgte, hvor far er. Og det ramte dig? Ja, der tænkte jeg, så tænkte jeg, hvad fanden laver jeg her i Norge? Ja. Så selvom det var gode penge på det tidspunkt, og jeg havde et år tilbage på kontrakten, og så tog jeg møde med Stine Bjørneby var træner, og Bård Vitten var hjælpetræner, ikke? Ham der var hjælpetræner under Ståle, ja. Ja. Så sagde jeg, at jeg stopper. Ja. Så, og jeg skal ikke have nogen penge. Altså, I skal ikke, selvom jeg har et år tilbage, skal ikke give mig en krone. Så stopper jeg. Så stopper så. Og det havde du det fint med? Ja, jeg var færdig. Ja. Altså, jeg var mentalt færdig. Ja. Kroppen var også... Hvor gammel var du der? 34, 35. Jeg tror, jeg blev 35 3 måneder. Så blev du alligevel også ved 3 år mere, end jeg gjorde. Ja. Men altså, der er ingen tvivl, jeg kunne godt have fortsat. Ja. Altså, men det er bare... Jeg tror mig, altså... Jeg ved godt, du kørte den lidt længere,
at gå med min ikke på professionel plan. Nej, bare hygge. Så har du så har du fundet dig til rette nu her i livet efter fodbolden? Og savner du det? Savner du nej, fodbold? Ja? Nej, altså jeg kan huske jeg arbejdede så inde i parken med sponsorater. Mm. Og så var man nede på græsset hver søndag, ikke? Og du ved, man kan dufte græsset. Ja, ja, ja. Altså det er bare en fed fornemmelse, ikke? Ja. Men jeg savner ikke det der. Nej. Jeg savner ikke det der at træne hver dag og spise vand og spise pasta og drikke vand og du ved, alt det der, det savner jeg simpelthen ikke. Altså jeg var simpelthen færdig. Men jeg føler stadigvæk, at jeg har noget uforløst et eller andet sted med fodbold, fordi altså fodbold, det kan, selvom jeg har været 13 år over i erhvervslivet, ikke? Ja. Så ligesom, der er et eller andet uforløst med fodbold. Og hvad? Og det er ikke, altså, jeg fandt hurtigt ud af, at jeg skulle ikke være træner. Altså, jeg kunne ikke, det ved du bedre, end jeg gør. Altså, at være træner, det er ikke halvanden time om dagen. Nej. Altså, det er alt det udenom. Ja. Og det, altså, hvis jeg har lyst til at tage en uge et eller andet sted, ud at rejse, så den frihed vil jeg gerne have. Ja. Men det kunne være noget andet, altså det kunne, altså jeg har tit tænkt på, altså jeg købte jo fra mamma efter jeg stoppede, ikke? Men det er også lige mit spørgsmål med det der med, om du har fundet dig til rette nu med det du laver, for du har prøvet nogle forskellige ting efter. Ja, og tanken var ligesom at samle holdene på Amager og så lave det til en større klub, men samtidig var tanken også at udvikle færdestalent. Ja. Fordi jeg kom jo fra Færøerne, og jeg havde ligesom bevist, at man kan godt med hårdt arbejde, ikke? Så hvis jeg ligesom kunne være en sådan mentor for at passe på de færøske spillere, de trænede hos mig, ikke, så kunne jeg være med til udviklingen. Mm. Det var ligesom det andet ben fra mig. Men vi gik desværre konkurs under finanskrisen. Det er en lang historie. Ja. Men på det tidspunkt blev jeg ret træt af fodbold. Okay. Altså ret træt af de mennesker, som ligesom... Altså fordi når du er fodboldspiller, så du ved ikke, hvad der foregår rundt omkring. Nej. Når du lige pludselig sidder på den anden side af skrivebordet, altså det... Der er mange rådende mennesker, ikke også? Ja, det er der. Og der er mange, der gerne vil altså, spille kloge og komme med gode råd. Og ja. Det er ikke alle, der har de bedste hensigter og så videre, ikke? Så på det tidspunkt, der blev du træt af det. Men så er der kommet lidt tilbage, eller hvad? Du har stadigvæk den her følelse af... Du har stadigvæk følelsen af, at der er et eller andet, som du skal nå inden for fodbold. Ja. Men jeg ved ikke, hvad det er. Altså, jeg har arbejdet meget med, hvad skal man sige, den der personlige del, ikke? Altså, en til en, ligesom hjælpe unge spillere, ikke? Og så har jeg også leget lidt med tanken om at blive fodboldagent i forhold til færøske spillere, med at ligesom hjælpe dem ud i verden, ikke? Men det er jo ikke bare, altså du bliver bare ikke agent. Nej, altså, det koster lidt penge, og så skal man tage en eksamen og sådan noget, ikke også? Ja, men det er mere det der seje lange træk, ikke? Mm. Fordi jeg har gode forbindelser her i Danmark og kunne hjælpe mange af de her færdighedsspillere. Ja. Og samtidig være som mentor for dem, ikke? Løber der mange talenter rundt deroppe? Ja, det vil jeg mene. Ja. Men det kræver bare, at der er nogen, der passer på dem hernede. Mm. Altså bare sætte dem hernede væk fra mor og far og til et andet miljø. Altså det danske fodboldmiljø er væsentligt hårdere end det færøske. Ja. Og man tager ikke lige hjem i weekenden, vel? Nej. Så det er også et langt træk for de her spillere, ikke? Ja. Men ellers ved jeg ikke, hvad det er. Nej. Så. Men hvad er det, du laver nu, Tole? Altså lige nu er... Jeg har faktisk arbejdet 13 år med sponsorater. Ja. Og har været sponsorchef forskellige steder, altså på Dagbladet Børsen og Den Blå Planet. Mm-hmm. Men her under coronakrisen har jeg ligesom fundet ud af, at det der med at arbejde med sponsorater, det er meget konjunkturfølsomt. Det er oplevet både under finanskrisen og også her i coronakrisen. Det er tit det, som virksomheder de lukker ned. Ja, ja. Når der er krise, så er det sponsoraterne, de sparer væk. Mm. Og nu er jeg 49, så jeg tænkte, hvis der kommer en krise igen om 10-15 år, så gider jeg ikke en høj alder at stå der og stadigvæk være sådan, have et job, som er meget usikkert. Ikke? Så jeg tænkte måske nu, at jeg kunne skifte spor. Ja. Så
Så blev jeg tilbudt et job ude hos Bakker. De er Danmarks største forhandler af arbejdstøj. Okay. Så hjælper dem med at få kunder i Bæksen. Det synes jeg var ret spændende, fordi så er vi langt væk fra fodbold og langt væk fra sponsorater og så videre. Ikke? Ja. Og Bakker har de har været sponsor i mange år derinde, og alt det tøj, som altså, de har sådan billeder, hvor vi står i jakkesæt. Okay, dem der... Ja, der er også billeder af dig rundt. Ja, nogle gode billeder. Ja, det må jeg til. Det var et flot hold længere. Ja. Nå, spændende. Ja, ja. Og det er så relativt nyt, kan jeg forstå. Ja, det har så gjort i et halvt år. Okay. Så, altså, de laver ikke tøj selv, ved du? Altså, de forhandler tøj. Ikke? Så, ja. Så. Spændende. Så det laver sig nu. I er ved at være hjemme igen. Ja. Jeg nåede lige at skrive til dig, at du skulle forberede dig på nogle spørgsmål. Ja. Det giver mig lang tid, i 20 minutter. Betænkelig tid. Ja. Men den bedste medspiller, du har haft i din karriere, hvem vil du pege på? Jeg vil sige, altså, når du har spillet 8 år i København, så har du haft rigtig mange kollegaer eller medspillere, som har været dygtige. Ja. Og når jeg tænker tilbage, så jeg vil næsten nævne to personer, eller det er mere ud fra den position, jeg spiller. Altså, jeg, fordi det kommer lidt an på, hvad man siger som medspiller. Ikke? Altså, det kan også være en målmand. Ja, altså, det kan også være en forsvarsspiller. Ja. Men i midtbanespiller har vi også haft mange. Ikke? Du er også en af dem. Ikke? For mig vil sige, der er ligesom to. Der er ligesom den første, Brian Laudrup. Ja. Ham er helt glemt at spille sammen. Ja, og ham er... Der kunne jeg fornemme, selvom det aldrig blev en succes med ham, og meningen var, at vi to skulle spille sammen på toppen, og det blev heller aldrig en succes. Men der var jo mange andre faktorer, der også spillede ind, var der ikke det? Ja, jo. Og hans exit var lidt uheldigt. Ja. Men der kunne jeg fornemme ud på træningsbanen, at han kunne noget specielt. Ja, præcis. Så på den måde var han... Men den spiller, som jeg ligesom har ligesom kunne mærke, at vi havde en forståelse sammen, og så samtidig var en rigtig god fodboldspiller. Det var så super. Ja. Der var et eller andet, vi forstod hinanden på en eller anden måde. Ikke? Han var den der... Men I komplementerede jo også hinanden rigtig godt, jo. Fordi du var den der power forward, han var den der lavede de der finurlige ting. Ja. Ikke? Ja. Så de havde... forsvarsspillerne på det tidspunkt, vi havde noget at se til. Ja. Altså, det er ligesom de to, hvor jeg tænker, altså nu, hvor du har stillet mig spørgsmål. Der er også nogle prominente herrer jo i dansk og også internationalt fodbold. Ja. Den sværeste modspiller, du har haft, og vi har spillet mod nogle store hold jo. Ja. Vi har spillet mod nogle store hold, også med Færøerne, tænker jeg. Mange landskampe har du i? Selvom jeg stoppede som forholdsvis tidligt, så har jeg 48. Okay. Der må du også spille mod nogle store lande. Ja, spille mod Spanien og Frankrig og mange andre store hold. Ja. Men, du var lidt inde på det før, altså jeg har altid, jeg har lavet mål mod Spanien, og jeg har altid mod Rusland har også lavet mål, hvor jeg har løbet fra midterlinjen væk fra forsvaret. Det var ligesom min styrke, ikke? Det var den der eksplosion og hurtig med bold og stærk. Så jeg har aldrig følt, hverken i landskampe eller i Europacup-kampe, at jeg var overmatchet på nogen måde. Jeg følte altid, at jeg kunne være med. Ja. Men en gang, hvor jeg følte, at jeg var totalt overmatchet, og jeg så også sige til mit forsvar dengang, det var en måned før jeg valgte at stoppe, eller to måneder før jeg stoppede min karriere, så mentalt var jeg også fuldstændig væk. Ikke? Ja. Det var, da vi spillede op i Norge med IK Start, der spillede Europacup mod Ajax. Ja. Og der spillede jeg op for... Jamstam. Ja. Jeg så et billede af... Altså alt, jeg gjorde. Altså prøve at køre forbi ham og sådan noget. Altså, jeg havde ingen chance. Han var også en monster. Han var også stærk. Han læste alt. Altså, ja.
der tænkte jeg, okay. Det bliver en lang dag på kontoret. Ja, det er også godt, jeg stopper nu, ikke? Altså, altså, nogle gange kan man også fornemme, du ved, man, jeg havde det ikke i mig mere. Altså, jeg var træt, og jeg gad ikke, altså, det der med, altså, man gider ikke, det passer ikke. Altså, alle ville gerne yde det bedste, men jeg var der bare ikke. Jeg er også en vild spiller. Nå, sidste spørgsmål. Største fodboldoplevelse? Ja, altså det er jo med MFK København. Altså i den periode fik vi 3 mesterskaber. Ja. Og jeg ved ikke. Og du vil ikke pege et ud specielt? Jo, præcis. Og vi fik også pokaltitler, tænker jeg. Kan simpelthen ikke huske det. Er der meget over, hvor I vandt det dobbelt? Ja. Men det år, hvor vi blev mester i 0-1 med Roy Hodgson, lige inden du kom. Ja. Det er den største. Som man sagt til spark. Ja. Fordi at det er min 4. sæson i FC København. Den første sæson, der gør vi det okay. Vi får en 3. plads, men de 2 efterfølgende, der er der en 7. 8. plads og også en 7. 8. plads. Ikke? 2 gange i træk. Og FC København var på det tidspunkt, at de meldte på stort ud hver gang, og købte Brian Laudrup, der var Bjarne Goldbæk og Store Larsen og alle. Ja. Ikke alle, men rigtig mange spiller. Store navn. Ja. Men fik aldrig til at fungere, ikke? Ja. Og så kommer Roy, og så vinder det, ikke? Og så bliver vi mestre, ikke? Altså, den der forløsning der, det er det største i forhold til min karriere, selvom jeg har haft nogle gode landskampe og Europacup og så videre. Og du var ikke med i finalekampen af i Brøndby, var det det, kunne jeg læse mig frem til, at du havde scoret et vigtigt mål lige i kampen inden? Ja, vi spiller med Lyngby, ja. Og får 1-1 i Parken, hvor jeg scorer. Så går der 2 minutter, fra en fiber. Så laver jeg den der, den her laver vi bare gang. Det gjorde du nogle gange. Ja, shit, mand. Og det var det, de kom bare ikke, du mærker, oh, shit, så er den der, ikke? Ja. Så. Hold. Det har været fantastisk, Tole. Ja. Fedt du gad. Og ja, og godt at se dig igen. Det er lige måde. Hvad er det, 3-4 år siden? Det må det næsten være. Ja, ja. Du kommer for sjældent hårdere. Ja, du er altid. Du bør komme lidt ofte. Når det bliver sommer, der bliver åbnet lidt mere op, så kommer jeg over og smadrer dig i tennis. Ja, ja. Det kan du godt spille ud og få en fiber, kan du ikke det? Jo, det kan jeg godt. Ja, det tager jeg bruger med. Hvis han kan løbe til den tid. Ja, kan ikke. Han er færdig med. Ja. Tony. Super, vi ses. Ja, det gør vi. Hej. Hej. Vi skal lige have Yes. Ses. Ja, vi gør det. Hej. Yes. En rigtig god snak med en rigtig, rigtig god fyr. Og han har jo oplevet meget, jo. På godt og ondt. Mest godt. Spillet mod nogle prominente navn, som I kan høre, men en rigtig interessant snak, og også lidt om vores fælles tid i FC København. Som altid, husk, tryk på den røde subscribe-knap hernede, så er jeg rigtig sød. Men så med næste gang igen, hvor kommer endnu en ny gæst her i bilen. Så tak for i dag.